Ça se copie, c'est une toute à vie. Il y a de sa vie, tiens. Voilà, je peux lige. Men der er da ikke meget liv i den. Nå, den er lige der kravler rundt. Det er lyst jo, han vil jo gerne ud i mørket, hvis det er sådan en. Herre god lille skin. Nå, lille skin. Er vi ikke lunge? Nej. Men vi kan bare smide ud af vinduet. Den tager du bare, Kim, ikke? Jeg gider ikke tage den. Det er ikke lige, hvad det er. Nå, nå. Er vi lige store skrove alle sammen? Ja, undtagen dig. Ikke. Nej! Ja, ja. Der kommer skolelæreren, det er det, vi har dem til. Ja, bare, om den bliver der, Rikke. Bare luk vinduet op. Ej, hvordan blev det snavset. Jamen, vinduet op. Hvad for et vindue her? Lukker. Åbner de der? Ja, det er nye. Nå, sådan der. Det er da en flagermus, ikke? Jo, jo det er. Så har du gjort det. Er en god gerning, Rikke. Jeg har ikke lyst til at tage sådan ind i hånden. Jeg siger, så har du gjort det. Det er sgu da ikke. Man ved ikke, hvad de kan. Måske ikke de narve. Ja, det er sommer. Hvad siger du? Det er sommer.